Six nach 45 Dallas. Fanden foregår der? Jeg er seriøst bag bussen. Jeg er fucking bag bussen. Det er så klip, det er Prøv lige at vente, jeg sindssygt hopper ikke klip. ud før til sidst. Jeg sender lige en video på tjek det. Fanden er det, der foregår? Jeg har lige sendt den. Mit internet er fucking langt. What the fuck? Det er bare normalt, hvor vi ikke kan lade Hvad? det. Oh my fucking god. Funny Fortnite glitch. Hilarious. Ninja react